Det har ikke altid været sådan her. Engang var vi lykkelige, men nu er det som om kærligheden er væk. Jeg prøver altid at undgå at vække ham. Det lykkes næsten aldrig. Hvor skal du hen? Jeg skal bare lige på toilet. Nej, kom tilbage i sengen. Jeg har det lidt dårligt, skat. Sagde du så kaffe over? Skal jeg nok. Laura, min skat, skal du ikke tage ud og spise i weekenden? Jo, det lyder dejligt. Værsgo. Laura, kom lige herhen. Ja. Kom lige her. Hvad er det? Det er et rundstykke. Ja, det er et rundstykke med appelsinmarmelade på. Du ved, hvor jeg hader det fucking pis. Undskyld. Ja, ikke noget undskyld. Så kan du selv æde det fucking... Jeg går tit herinde, når det bliver for hårdt. Det hjælper mig med at holde det ud. Vi var så glade dengang. Jeg ville ønske, at jeg kunne skrue tiden tilbage.
Han slår mig altid kun på kroppen. Aldrig i ansigtet. Så finder folk ikke ud af det. Måske er det, fordi han ikke vil minde sig selv om, hvad han gør mod mig. Nu skal det hele nok blive bedre. Du må altså ikke blive undskyldt det til, lille skat. Du ved, jeg har det sådan lidt hård på tiden. Jeg skal bare finde et nyt job. Og så bliver det bedre. Det lover jeg. Det lyder dejligt, skat. Ja, det er godt. Det ved du hvad? Skulle jeg ikke lade aftensmad til mig selv? Nej. Ja? Du kan sgu da ikke lade mig. Hold da op, det kan jeg sagtens. I dag vil jeg fortælle ham det. Barnet bliver det, som bringer os sammen igen. Jeg håber, han bliver glad for det. Jeg er sikker på, at han bliver... Jeg har nogen fucking lille møg, kan du ikke fatte det? Kan du ikke fatte det? Hva? Hva? Kan du ikke fatte det? Kom ikke! Thank you.
Nu er jeg fri. Aldrig mere skal min krop og sind fanges. Aldrig mere.